to tulleduer. Jeg tror, skal vi tage os endnu mere. Pause. Godt endnu. For helvede, mand. Nå, 2 sekunder. Den er skide kanin. Så, nu er jeg klar. Hvad var jeg skulle sige? Den blev sat på pause. Den bliver sat på pause. Og jeg koncentrerer mig om. Og kigge ned i jorden. Den bliver sat på pause. Jamen det sjove er jo, at det kommer jo bag på alle, at det er en stuntkanin. Det havde jeg sgu ikke lige set komme. Jeg prøver virkelig at holde fast. Og så kommer det. Kæft, mand. Jeg blev nødt til at gå ud i haven, mand, og råbe og skrige. Hold kæft, det var skægt, mand.